Yes. Ved at tømme hukommelseskort. Noget dansk video, det der airline simspil. Klokken er ved at være 20:52. Så vi laver ikke varm mad i dag. Det onsdag skulle jeg ellers lave varm mad og følge min plan. Men lad os bare spise, når jeg spiser for meget mange dage. Jeg købte noget frisk bacon, det var på steg. Så lad os lave sådan en frokost med rugbrød. Nej, der er sådan noget det gamle løberstang. 9.7. Jeg tror, den har været i fryseren. Jeg er ikke sikker, da jeg tror, den har været i fryseren. Eller som der er 10 dage for gammel. Jeg kan ikke huske det, fordi jeg glemte mig om at trusse trummer, så nu så smid den ud. Så jeg kan se, jeg mener, at den har været fryser, men jeg glemte at sætte sådan en markant der, så den 14. Jeg kan ikke huske det. Så må jeg skal sætte sådan en markant på, hvornår jeg har taget den op og fryser sådan noget. Så nu så smid den ud. Og jeg mener, at det har været fryseren. Jeg kan ikke huske, at jeg har ikke lyst til at spise den, hvis det nu ikke har været fryseren. Som faktisk allerede 14 dage for gammel. Så. Så. Jeg har sådan nogle små raketter der, jeg bruger. Når jeg tænker i fryseren og sådan noget. Nej, når jeg putter ting i fryseren, skal der en dato på. Og når jeg tager det op igen, sådan nogle ting, der har været i fryseren, skal jeg putte en dato på. Så jeg ved jo ikke, hvornår de har været op. Altså, der ligger, jeg må lade være med at lægge leverpostej i fryseren, så. Det er meget godt at have noget i fryseren, at leverpostej på lidt. Hvis man nu bliver syg og sådan. Så. Så klokken er snart 2:30. Og jeg fik på det, og det var bare stykker, for jeg ikke tog mod, så står jeg på det op. Rundt i pose. Til at lukke den på stramt, skal jeg noget mere brød op på krydsen. Bare lukke sådan blødt. Jeg skal tage noget brød op af pulsen. Og lidt af brød. Altså, jeg laver det brød her. Det er det brød, jeg laver. Det skal også tilbage. Faktisk der er ikke meget i. Det koster 16 kroner sådan, ikke? Vores kontor også kom lidt for meget på det. Så er det også helt frisk, men sikkert godt. Jeg køber bare det lever på starten, der kan holde sig længst tid. Så det er hver gang jeg kommer ned, og skal have det der bacon her på steg, så var det kun 5-6 dage og sådan noget, og så lavede jeg en måned siden og sådan noget. Så
Så det gider jeg ikke købe. Jeg køber bare de små pakker, fordi de holder meget længere. De der store 350 gram, de er nærmest altid måned gamle, når man kommer ned. Så 4 uger gamle holder sig under 10 dage og sådan. Så jeg gider ikke at købe dem mere. Så det er så bare det dyre det her, men jeg synes også andet leverpostej, så spiser jeg ikke godt. Mønner. Så det er meget omfald. Det er 6. gang, jeg smider noget ned nu. Så det er altså besværligt at lave sådan mad, man skal smide 5-6 forskellige poser ud, og så skal man stå og vaske op og sådan. Så nu skal jeg have noget at spise, så også parkere gaffel, den sådan en lille en der. Der er sådan en stor nogen, jeg kan finde den. Nej, jeg kan lige den gaffel er større, ikke sådan en mini. Godt lige den der gaffel her. Og den her, så ligger der gaffel med et stort hoved på. Så det faktisk gør den der sådan. Den kan lige, fordi der kan være noget på. Så jeg lavede nok video for dag. Så synes jeg bare gået sådan lidt sengagtigt. Så jeg kan ikke sidde og klikke mere her. Jeg skal sætte klik 50 gange hver gang hver per video. Der er 3 videoer, så lige 150 gange jeg skal sidde og vælge en måde. Jeg har gjort det mange år, jeg gider ikke mere i dag. Så jeg sidder og forsøger at spise det der. Det er sådan her hele tiden. Fra klokken 8-9 om morgenen til midnat. Uden pause. Sådan her hele tiden. Onsdag 19. skal lave varm mad. Du gør mig om. Det er en god leverpostej, den er også helt frisk. Sådan en tulip bacon der på starten også god. Det prøver jeg at købe. Det smager faktisk af bacon. Det smager rigtig af bacon. Sæt bækkerne, god. Vi køber fremover.